Godmorgen og velkommen tilbage. I dag der er vi på FDM Jyllandsringen, hvor vi er sammen med mit team Stark Racing Massive Motorsport til årets allerførste test. Som I kan se bag mig, så står min DTC-bil og Kasper H., min teamkammerats DTC-bil, klar til at vi skal ud og køre for første gang i år. Jeg kan ikke vente med at komme i gang. Det bliver en fed dag. Nå, Max, nu er du ude og køre en omgang ude på banen, eller et par omgange. Hvordan var det? Det var så fedt. Det var fedt at komme ud og køre. Igen, komme ud bag rattet på sådan en DTC-racer. Få kørt nogle omgange, lige blev kørt en lille smule ind på banen, på bilen og på det hele. Så ja, det var fedt. Fantastisk. Så nu kan vi bygge videre på det resten af dagen, og så må vi se, hvordan det bliver. Thank you.
er vores dag ved at være over. Det var en god og lærerig testdag. Vi udviklede os hele dagen og fik afprøvet nogle ting. Men der er så selvfølgelig der er nogle forbedringer, vi skal have lavet til næste gang. Jeg skal vende mig mere til bilen og til teamet og det hele. Men det har været en rigtig god dag, og jeg glæder mig bare sindssygt meget til den 23. Nej, jo, den 23. hvor vi skal køre igen. Det bliver fedt. Tak for at se med. Vi ses næste gang.